Hej YouTube, i dag skal vi eller har jeg tænkt mig at lave en Minecraft Let's Play single player. Let's Play kalder vi den. Creator vi, ikke noget specielt seed eller noget. Men nå. Her er vi. Vi skal lige have det load. Nogen der undrer sig over hvilken tekster jeg bruger til en Misa 64 bit. Sådan noget, hvordan det lyder på. Nå. Så har jeg fundet en midt træ. Det er nok den første video, der står så bliver til noget på min kanal. Alt andet har bare været noget pisse lort, desværre. Der er ikke rigtig så meget at snakke om nu, når jeg først lige er begyndt at lave. Men hvad finder ud af? Og noget jeg vant til at sige sammen med Oscar og sådan lidt. Drengen, hvis I ikke kender ham. OS Gaming Channel. Han er rigtig rimelig fed sammen med Adam og Arne. FC. Riffman, The Kill på. Bas, kalder han sig selv. Det skal nok også passe. Så der har jeg... Nej. Jeg er en tøsdreng, så jeg tager den på easy. Starter lige Wonderman. Det er sådan, hvor hurtigt hvordan jeg plejer at gøre. Hvad er det fandme irriterende? FS Sætnings Hvorfor kan jeg ikke høre noget?